Velkommen til en demo af websitet Grønne Links. Grønne Links er et website, der er designet til at hjælpe med at finde og gemme links til grøntsagsbaserede opskrifter. Via søgefunktionen kan du søge på opskrifter ud fra valgte grøntsager, og ideen er, at det skal være nemmere at finde grøntsagsbaserede opskrifter, så vi kan spise mere grønt. Når du søger opskrifter ud fra de grøntsager, du har i køleskabet, kan du samtidig være med til at stoppe madspild. Lad os kigge lidt nærmere på det. I menuen Find opskrift kan man finde opskrifter ud fra grøntsager. Man vælger grøntsager som f.eks. broccoli og squash, trykker søg, og her er der så en liste med links til opskrifter, man kan vælge mellem. Man kan vælge at indsnævre sin søgning via kategorier, søge på sine egne favoritter eller de links, man selv har lagt ind, eller for eksempel kort tilberedningstid her. Lad os lige se på, hvordan man lægger en opskrift ind. Jeg har fundet en opskrift her på laks i fad, hvor der er porre, gulerødder, fennikel og kartofler og laks i. Så lad os lige se her. Vi kan trykke på tilføj opskrift, skrive laks i fad. Her er linket, og så var det laks, og det var porre, fennikel, kartofler og gulerødder. Tilberedningstiden var normal, og den kunne vi godt lide. Fisk, ovnret og gem. Så er opskriften simpelthen gemt, og den er nu tilgængelig for søgning. Så hvis vi søger på opskrifter med laks, så kan vi se, at den ligger her, laks i fad. En anden funktion, der er i Grønne Links, er en madplan. Og hvis nu gerne vil lave den her laks i fad i løbet af ugen her, så kan vi tilføje den til madplanen ved at trykke. Og så kommer man herover på den her side, hvor der er en madplan for ugen, og hvor man så kan trække de her kandidater her over på den dag, man gerne vil lave sin opskrift. Så kommer den derover, og her er der så nem adgang til at se sin plan. Man kan også trykke, for eksempel, hvis man nu laver en stor portion, så kan man skrive laksefad rester herind, og så vil vi gerne have det om fredagen. Så på den måde kan man planlægge med sin uge. Og så det var det, jeg gerne vil vise for jer. Så skynd jer ind og lav en bruger, og prøv det af. Hej hej.